Jeg synes, du ser prank godt. Jeg har bare aldrig hverken haft Crocs eller Nikkers på før. Det er også en potent blanding, og det er også meget som om, altså man synes, man lå ned, da man fik det her på. Crocs'en er, at de lige sparker til en. Og så er det sådan, når man ligger helt ned, så får man lige hatten på. Han lugter rigtig meget elefantpølser. Ja, han lugter som elefantbuddet i suge. Og det er jo også, fordi der er elefant. Der er en elefant lige der. Jamen, ej, du er da så nuttet. Det, jeg godt kan lide ved elefanter, er, at de vist er ret kloge. Det, jeg synes er ulempen ved dem, er, at de kan myrde dig på et halvt sekund. Må jeg røre dig? Ja, har du. Så forpæmmer det. Vil du ikke røre den? Bare stille dig ved siden af. Jeg har meget respekt for store dyr. Come, you give the food to her. Do not run. Do not run. Nej, det siger jeg altid. Bygningen brænder, lad være med at løbe. Det er lidt gøjseren. Det er det. Du kan mærke, der går noget rigtig stort bag dig. Det er ligesom at gå. Må jeg være fri? Ej, det er elefant, gæder du at være. Any food? Maria? Og se det, hun klør sig. Happy, enjoy. Jeg har noget. Nå. Det bliver altid så. Det er det, ja. Jeg tror godt, den kan lide dem der. Jeg synes, det er meget sådan, det store Christian Bunde-show med den elefant. Jeg er ligesom gået med den her banan i noget tid nu. Nej. Det er bare Christian og hans elefant, som han ikke engang kan lide. Det er altid det. Det er også altid faren, som ikke vil have en hund, som bliver bedste venner med hunden. Ligesom det er Christian, der ikke kunne elefant, der har blevet bedste venner med den. Det var tegn for, nu skal I heller ikke overføre den. Jeg tror, at det, vi skal til nu, er lidt det, man kan besegne som Bangkoks Istedgade. Ja. Den grimme del af Istedgade. Måske mere Red Light District. Hold da kæft. Det er et vildt område, det her. Det her er meget ligesom at være inde i Nicolas Winding Refn's film. Er sexarbejde lovligt her? Altså, vi har forstået sådan lidt en gråzone. Det er bare, hvis det er en gråzone, så synes jeg, de skilter meget med det, bogstaveligt talt. Ja, altså, det er over det hele. Altså, der er gigantiske neonskilte med, at der er damer. Og derovre kan jeg se, at der også er damer med ekstremt lidt tøj på. De er i undertøj, de der. De er i undertøj. Jeg kan mærke, at jeg bliver helt blufærdig omkring det. Ja, hvordan har du det? Ja, det kan jeg slet ikke være i det her overhovedet. Ja, fordi du bliver... Spørger du mig på kamera, om jeg har rejsning? Namaste. Hello. You have ping pong show? Yeah. Do you have menu card? Der har han. Det er lamineret. Oh, hold da. Can we see? Menukortet starter meget uskyldigt. Det er, pussy ping pong. Ja, det er det, hun skyder det ud af ja, en bordtennisbold. Pussy smoke cigarette. Der begynder jeg allerede at mærke, at hun ryger smøger med... Pussy write letter. Hun kan skrive et brev. Til ens mor og far. Tove Ditte laver sådan agtigt. Og nu begynder det at blive lidt klamt, kan jeg mærke. Det bliver rigtig ubehageligt. Barberbladet. Og så kan hun få en slange ind. Og en gulerod og en nål. Og en ål. Men det her er jo ikke bare uskyldig underholdning med en pingpongkugle. Ej, det her er jo er en mere. Kvinde, der bliver udsat for smerte. Og for betaling af turister stikker barberbladet op i skridtet. Jeg synes også, det er lidt dårligt. Og nåle. Det er jo fucking sår, det her. Altså, som kvinde er det, gør det ondt at læse. Ej, du kan få en baby, du kan også få barberbladet ind. Ej, for helvede. Ej, det er jo det. Giv manden den der, og så... Thank you so much. Thank you. Not now, later, but... Er alt det her man bare steder, hvor du så kan få pingpongshow og knalde? Ja. No. Kunne du tænke dig at se os to sjæskvåde veninder lege med en lang snabel i noget vand, så kan du klikke lige herovre.